For de investorer, som har investeret i bankaktier, jamen, så har øh, det ikke været nogen danske bruser siden finanskrisen. For de større danske banker set over et, så har man ikke været i stand til at skabe positiv aktieafkast øh, de seneste 13 år. Selv inklusiv udbytter har det været svært at holde afkast nul. Undtagelserne herfra er øh, en bank som eksempelvis Ringkøbing Landbobank, som med sin egen kapitalforandring på tæt på 20% har været gode til at skabe afkast. De større danske banker har underperformet det danske aktiemarked i generelle termer. Og den dårlige udvikling, jamen det er ikke kun et spørgsmål om, at bankerne i Danmark har haft problemer, men det er også et spørgsmål om, at det er en del af en europæisk trend. Når bankerne ikke har leveret tilstrækkeligt gode afkast siden finanskrisen, jamen så er der et par faktorer, som spiller ind. For det første har forventningerne til, hvad bankerne kunne lave af egenkapitalforretning og indtjening været for høje. For det andet, jamen, så har væksten i længe, længere periode, den har været for lav til, at bankerne kunne forøge deres forretningsomfang. For det tredje, jamen, så er det sådan, at rentemarginalerne har været presset af de lave renter. Og sidst, men ikke mindst, jamen, så stiller stigende regulatoriske krav, jamen, de stiller øh, nogle forhindringer i vejen for, at investorerne får nogle særdeles høje afkast. Når du skal kigge på, hvad det er for nogle banker, som du skal investere i, jamen så er der ikke mindst tre faktorer, som jeg synes, der er værd at holde øje med. For det første jamen så skal du kigge på, hvad det er for nogle banker, som regulært set skaber værdi for investorerne i form af en høj egenkapitalforretning. Eksempler på det har været i, Dansk, i Danmark, Ringkøbing Landbobank, og kigger man uden for Danmarks grænser, jamen så er det sådan en amerikansk bank som eksempelvis JP Morgan, som har været gode til at skabe de her afkast til investorerne. Du skal som investor være sikker på, at den investeringscase, som du investerer ind i, den er tilstrækkeligt god og tilstrækkeligt stærk på standalone basis. For det tredje, jamen så er det sådan at bankaktier faktisk er begyndt at ligne sådan lidt luftens helte i form af luftfartsselskaber. På den ene side har de ikke så laksen tilgang til det at skabe afkast og have øh, afkastkrav, men på den anden side set, jamen så er der nogle faktorer, som hvor de der to sektorer, de minder lidt om hinanden i den forstand at dit investeringsalibi over længere perioder skal være, når værdisætningen er lav. Desværre er der ikke noget, der siger, at bankaktier set over en meget lang investeringshorisont er noget af det, som bliver et rigtig godt investeringsbekendtskab. De seneste år har udviklingen i bankaktier især været negativt præget af Danske Banks hvidvaskskandale i Estland. Prisforsættelsen i bankerne er generelt ganske lav. Og jeg tror vi er i et undtag, en undtagelse i den forstand at selvom bankaktierne over en længere periode giver et for lavt afkast i forhold til det som man kan opnå generelt set i aktiemarkedet, ja, så tror jeg vi øh, er inde i en situation, hvor de næste et til 2 år kunne undtagelsesvis blive godt at være bankaktionær prissætning i bankerne svarer til, at egenkapitalforrentningen varigt kommer ned på et niveau, som jeg tror ligger for lavt i forhold til det, som man kan lade sig gøre.